And now, boxing fans, introducing the principals. First, in the blue corner, wearing the white trunks with the blue trim. He tipped in at 224 1/4 pounds. This gentleman hails from the boxing capital Robert Coley, næste offer for Mike Tysons næver. Stadig er vi tilbage i 85. Mike Tyson har nu flyttet sin rytme til at bokse hver anden uge. This young man hails from Catskill, New York. Ladies and gentlemen, here is Mike Tyson. 9 sejre, 9 knockout, og rygtet iler foran ham skræmmer modstanderne. I hele boksemiljøet tales der om dette nye fænomen, det nye monster, hans kolossale kraft, enorme fysiske styrke, hans vilje, hurtighed. Gamet har i den grad i disse år brug for et nyt fænomen, brug for nyt blod. Og Mike Tyson sparker adrenalin ind i den professionelle boksesport. Og igen har han fået en høj, lang modstander, som Mike behandler med suveræn hurtighed på næverne. Men nyd lige, hvordan han etablerer den knockout. Kropsfinter, dykker dybt, kommer ind under modstanderens lange arme, og så wacko det venstre hook. Verden de næste 15 år skulle lære at kende, frygte, respektere.